sker der for jer, mand? Så blev det søndag, og jeg har fået lidt skejser, så jeg smutter en tur på McDonald's der. Hvad siger jeg til den, mand? Det er min mors, og jeg har sgu ikke råd til bil lige for øjeblikket der. Velkommen til McDonald's. Hvad kan jeg hjælpe med? Hvad sker der, Fie? Arbejder du her, mand? Ja. Nå, men det er sgu da rart, du har fundet dig et ærligt arbejde. Stik mig en McFeast-menu. Vi har ikke flere. Jamen, så en Big Mac. Der er heller ikke flere. Hvad har I så, mand? Vi har ikke noget. Alt er udsolgt. Og seriøst, mand. Hvordan fanden kan det lade sig gøre? Spitzeglassen. For helvede, mand.